ved det med garanti. Det er med garanti det forkerte sted, du spilder lidt vand på dine bukser. Bumser. Hej. Med garanti irriterende. Uanmeldt svigerforældrebesøg. Med garanti ubelejligt. Og det er næsten en naturlov, at din bil går i stykker. Lige præcis den dag fabriksgarantien udløber. Derfor introducerer A-Plus Bilsyn garantiattesten. Et uvildigt tjek, så du ved, hvad der eventuelt bør laves, inden garantien udløber. A-Plus Bilsyn. Dit liv er for kort til fejl på bilen.